Kasper og Karoline, grevinden fra Hornsherred. En adventshistorie i 4 afsnit. 4. søndag i advent. Grevinde Danner. Færgegården foran dem var en rød bygning med hvide vinduer. Bag den og på begge sider strakte sig en skov. Den ligesom rejste sig, når man kiggede nordpå op mod Jægerspris. Kasper og Karoline var trådt ind i Hornsherred anno 1873. De havde ikke travlt. Kasper havde bundet hertug Fløjtenfeldt en historie om piratfisk i Roskilde Fjord på ærmet, så han redde nu hele vejen nedenom fjorden i stedet for at krydse fjorden via den pontonbro, som Kasper og Karoline netop havde brugt. Der ville gå flere timer, før hertugen nåede frem til færgegården. Karoline vendte sig mod sin bror. Det må være vejen der, der fører til Jægerspris Slot. Hun pegede på en grusvej, der førte nordpå ind mellem træerne i skoven. Tror du ikke, det er bedst, at jeg bliver her i skoven og prøver at stoppe hertugen, og at du går videre op til slottet og snakker med grevinde Danner allerede nu? Hvis han skulle slippe forbi mig, så er det nok bedst, at du har forberedt hende på, at han vil forsøge at franare hende slottet, så børnehjemmet lukker. Jo, det er nok det sikreste. Færglunden er større nu, end den er i det 21. århundrede, var. Kasper nikkede over mod den lille grusvej, der forsvandt ind under trækronerne. Den brede vej, der i 2016 skilte selve færglunden på vestsiden fra skovbrynet med Tarsandsgrænten ud til fjorden, var ingen steder at se. Kun en smal vej gennem skoven. Jeg går op til slottet, og så kommer du derop bagefter, ikke? Karoline nikkede. Vi ses til te hos grevinde Danner. Hun grinede. Det var stadig en overvældende tanke, at de to rejste rundt i Danmarks historien og mødte den ene historiske personlighed efter den anden. Og tanken om, at de skulle drikke te med grevinde Danner, var den mest overvældende af alle de eventyr, som direktoratet havde kastet dem ud i indtil videre. Kasper begyndte at gå op ad grusvejen mod Jægerspris og slottet, mens Karoline kiggede ind i skoven. Færgelunden lignede færgelunden, men så alligevel ikke. Træer i 1800-tallet var ikke nævneværdigt anderledes end dem, hun kendte fra det 21. århundrede. Men Karoline kendte færgelunden bedre end de fleste, og stierne lå ikke, hvor de plejede. Karoline var blevet opfordret til at løbetræne af sin idrætslærer i skolen. Hun var hurtig til at begynde at kede sig, når hun løb igennem Frederikssunds gader, så hun var begyndt at løbe i skovene, hvor hun kunne finde dem. Færgelunden var en af de bedre, fordi bakkekampen, som løb gennem det meste af skoven, gav nogle gode udfordrende stigninger, der kunne få pulsen op. Hun besluttede sig for at følge vejen et lille stykke. Træerne lå tæt om den lille grusvej, så det ville ikke blive noget problem at gemme sig og overraske hertugen, når han kom på sin araberhængst. Men Karoline havde ikke helt fundet ud af, hvad hun rent faktisk skulle gøre for at forsinke ham. Det var Kasper, der havde idéerne, og han var netop forsvundet op mod slottet, inden de havde lagt en plan. Hun besluttede sig for at gå et stykke ind i skoven. Måske faldt hun over noget, der kunne give hende idéer. I en lille halv time gik hun og rodede i skoven efter noget, som kunne fortælle, hvordan hertug Fløjtenfis skulle forsinkes, så meget at grevinde Danner nåede at skrive under på stiftelsespapirerne, og børnehjemmet var sikret. Men hun fandt intet andet end træer, grene og attergrene, og under dem, på den mudrede jord, fandt hun blade. Grene og blade. Hvordan skulle hun forhindre en rytter i fuld fart i at ride forbi med grene og blade? Og hun kunne selvfølgelig slå ham af hesten med en af de tykke grene, men det var for voldsomt. Nok var han en arrogant skiderik, men hun havde ikke lyst til at gøre alvorlig skade på ham. Karoline skubbede en bunke blade sammen, som var nogenlunde tørre, og så satte hun sig i bunken op ad et træ. Der var mindst et par timer til hertugen ville komme forbi. Det rumlede inde i Karolines hoved. Først var det som en færges dybe rumlen, men så kunne hun skælne en række hurtige slag efter hinanden. Du-du. Du-du. Og så en kort pause og en ny række slag. Du-du. Du-du. Og en pause. Sådan blev det ved. Karoline slog øjnene op. Hun måtte være faldet i søvn op ad træet. Det var hestehår, der havde vækket hende. Og der var en hest. Det var en hest i galop.
Hun sprang op og løb for fuld kraft tilbage mod grusvejen. Hun kunne høre hovene komme nærmere og nærmere. Det måtte betyde, at hertugen stadig var på vej i hendes retning. Det var ikke for sent. Karoline var ikke gået langt ind i skoven, så der kunne ikke være mere end 50 meter tilbage til vejen. Hun besluttede at slå et slag mod venstre, for så løb hun næsten parallelt med vejen i samme retning, som hertugen red, og hun kom hele tiden en smule tættere på. Hun næsten svævede gennem skoven, greb fat i en tyk gren og svingede sig endnu et stykke gennem luften. Hun landede i den bløde skovbund med et næsten lydløst bump. Hun følte sig overbevist om, at med hestehårenes bulleren, så ville hertugen ikke kunne høre hende, selvom hun bevægede sig næsten lige så hurtigt gennem træerne, som han gjorde ude på stien. Hun var kun nogle få meter fra vejen, da hun sprang op og satte af på stammen af et kraftigt træ. Hun tog et par skridt, og et øjeblik så det næsten ud, som om tyngdekraften havde glemt at holde fast i hende. Så kastede hun overkroppen opad og fik fat i en gren. I løbet af nogle få sekunder havde hun trukket sig op og sad bum stille på grenen, som hang ud over grusvejen. Hårene bulrede imod hende, og hun gjorde klar til at sætte af. I samme øjeblik Karoline satte af på grenen, blev hårene overdøvet af en knasende lyd, og grenen under hende gav efter. Hendes afsæt forsvandt, da grenen under hende knækkede, og hendes spring fra træet, som skulle ende på ryggen af den ridende hertug, blev 2 meter kortere, end hun havde forventet. Hun landede helt inde i siden af vejen, og selvom hendes fødder ramte jorden først, så var hun så meget ude af balance, at hun måtte rulle om på ryggen i et forbavsende elegant rullefald. Hun var hurtig på benene, men måtte med det samme konstatere, at hertugens araberhængst var for hurtig. Han var allerede så langt væk, at hun umuligt kunne indhente ham. Den forbløffende hertug havde vendt sig om på hesten. Han havde tilsyneladende svært ved at forstå, hvor pigen kom fra, og hvorfor hun pludselig kom trimlende ned fra et træ. Karoline bandede et øjeblik, men der var kun én ting at gøre. Hun styrtede ind i skoven. Med alle sine kræfter skød hun gennem skoven hen over bakkekammen, ikke langt fra der, hvor djævlebakken ligger i dag. Hun ville skyde genvej gennem skoven og prøve at afskære hertugen på det sidste stykke op mod slottet. Karoline kom ud af den tætte skov. Pludselig gik det nedad. Hun gættede på, at det var et sted omkring Kiknesbakken. Må ikke vejen løb nogenlunde samme sted, som de mange rundkørsler gør i dag. Karoline kunne skimte slottet langt mod vest, mens hun skred i høj fart ned af Kiknesbakken. Da hun ramte gruset på vejen fra foden af bakken, kunne hun se hertugen længere op mod slottet. Hun var kommet for sent. Der var ikke andet at gøre end at håbe på, at Kaspers talegaver kunne redde dem. Hun begyndte at løbe op mod slottet, selvom hun udmærket vidste, at hun ville komme for sent. Da Karoline kom ind på slotspladsen, stod den smukke araber med hovedet nede i et trug med vand. Den skummede fra munden, og hun kunne høre på dens hektiske prusten, at den stadig ikke havde fået pulsen i ro. Bag hesten knejsede det smukke Jespris slot. De 2 tårne på hver sin side af indgangen var beklædt med kobber og formet i aflange kupler, der alligevel endte en lang spids med en lille gylden kugle for oven. Midt for, bag hovedbygningen og over indgangspartiet, knejsede endnu et tårn. Karoline gik langsomt over mod døren. Hen over den var dekoreret med C4 og en krone ovenover. En af Danmarks allerstørste bygherrer, Christian den 4., havde godt nok ikke bygget slottet, men omkring 1600-tallet havde han lavet en række ombygninger, som gav en stor del af slottets nuværende udseende, blandt andet de smukke tårne. Men nu galt det ikke Christian den 4., det var Frederik den 7. og hans elskede grevinde Danner, det galt. Karoline tog en dyb indånding og skubbede til døren. Med det samme hun kom indenfor, kunne hun høre tunge støvler på vej op ad en trappe. Hun listede ind og så lige netop hertug Fleutenfeldt forsvinde om hjørnet øverst på en bred trappe. Hun kunne høre stemmer. En kvinde talte meget ophidset og meget højt. Karoline listede sig lydløst, hun kunne, op ad trappen og kiggede ind i et stort værelse med høje træpaneler og smukt dekorerede vægge. Nu kunne hun høre Kaspers stemme. Han lød klagende og næsten tikkende. Jamen, ædle grevinde, de må tro mig. Hertugen er vampyr og vil suge livet ud af børnene, af slottet og af skoven.
Han har søgt hertil, fordi alle i Transylvanien ved, at han er vampyr, og de har jaget ham på flugt. Grevinden må ikke overlade slottet til en vaskeægte blodsuger. Grevinde Danner rejste sig op. Hun virkede en smule skræmmende og meget mægtig i sin store kjole og højt opsatte hår, som fik hende til at virke højere, end hun var. Nu er det nok, brølede hun. Jeg ved ikke, hvor du får alle de løgnehistorier fra, men en lille dreng på din alder skal lære at fortælle sandheden. Og så ved jeg i øvrigt ikke, hvad en sådan en vampyr er for noget. Åh, kære hertug Fløjtenfeldt, hun vendte sig pludselig mod hertugen. Jeg havde slet ikke set, at de var ankommet. Jeg forventede dem tidligere på dagen, men da de ikke kom, så tænkte jeg, at de sikkert var blevet forhindret af deres vigtige gøremål. Hertugen bukkede elegant for grevinden. Han så slet ikke ud til at have opdaget Kasper. Jeg beklager forsinkelsen, grevinde. Jeg måtte desværre ride rundt om Roskilde Fjord på grund af piratfiskene ved broen, som jeg er sikker på, at de kender til. Jeg kommer her for at give dem et tilbud om at overtage ansvaret for slottet, og ikke mindst børnehjemmet, som jeg vil gøre mit yderste for at videreføre præcis efter deres ønsker og med deres kærlige hånd. Hertugen sendte et overdrevet, indsmirrende og slesk smil, men det gik tilsyneladende rent ind hos grevinden. Jamen, det var da et elskværdigt tilbud, smilede hun til hertugen. Jeg står netop foran at oprette en stiftelse, som skulle tage hånd om børnehjemmet, men hvis en betroet bekendt kan sikre fremtiden for børnene, så er det da det bedste. Ærlighed og kærlighed, det er, hvad børn har brug for. Det har jeg altid sagt. Hun vendte sig vredt mod Kasper. Ikke som knægten her, der ikke har en ærlig knogle i kroppen. Det var først der, hertugen opdagede, at Kasper var den dreng, som han havde mødt på færgekrogen Bilet. Er det ikke piratfiskedrengen? Hvordan i alverden er du kommet herover så hurtigt? Kasper slog opgivende ud med armene. Det var både fordi han ikke helt vidste, hvordan han skulle svare på hertugens spørgsmål, men endnu værre var det, at han frygtede, at han havde forspildt sin chance for at overbevise grevinde Danner om, at hun skulle skrive under på papirerne, som oprettede stiftelsen og redde børnehjemmet fra Fløjtenfeldts klør. Ærlighed og kærlighed, havde grevinden sagt. Det var, hvad børn havde brug for. Kaspers fantasi havde indimellem lidt svært ved at klemme sig ind under et begreb som ærlighed. Ærlighed og kærlighed. Kasper fik en idé. Det var alt eller intet. Undskyld, kære grevinde. Jeg beklager så inderligt, at jeg forsøgte at binde dem røverhistorier på ærmet. Men det er sådan, min far har opdraget mig. Kasper vendte sig mod hertugen. Far, nu siger jeg det lige ud. Jeg ved, at du elsker en god røverhistorie mere end noget andet. Men jeg vil ikke længere lyve for at få din kærlighed. Fra nu af vil jeg kun fortælle sandheden, som jeg gør det lige nu, og så håber jeg, at du vil finde det i dit hjerte at elske mig alligevel. Hertugen var helt mundlam et øjeblik, og så udbrød han. Far, hvad snakker barnet om? Jeg har ikke set denne knægt, før jeg mødte ham på Bilet for et par timer siden. Nu sover du mig helt ind i mit hjerte, kære far. Kasper så lidende ud. For første gang i hele mit liv fortæller jeg sandheden, og så vil du ikke kende svipper. Han snøftede og forsøgte at fremtænge en tåre. Karoline kunne ikke holde et lille grin tilbage. Hun kunne godt se, hvad Kasper havde tænkt. Hvis grevinden vægtede ærlighed og kærlighed allerhøjst i børneopdragelsen, så måtte en far, der kun elskede sin søn, når han fortalte løgnagtige røverhistorier, ville være det værste, hun kunne forestille sig. Og det så ud til, at Kaspers plan virkede. Grevinde Danner stirrede lamslået på hertug Fløjtenfeldt. Lærer de deres søn at lyve? Og vil de ikke kendes ved ham i mit nærvær? Vil de straks forlade mit slot? Hun pegede på døren med øjne, der lynede. Jamen, begyndte hertugen, men to tjenere var allerede trådt frem og førte ham ud af døren og ned ad trappen. Kasper snøftede, mens de kunne høre hertugens protester. De forsvandt først, da den tunge dør blev smækket i. Karoline syntes ikke, at Kaspers gråd var særlig overbevisende, men den var åbenbart god nok til at overbevise grevinden. Nu skal du se, min kære ven. Grevinden trak Kasper hen til et stort bord, hvor en bunke papirer lå spredt ud.
Vagten greb en pen og dyppede den i blæk. Nu skriver jeg under her, og så er kong Frederik den 7. stiftelse af 30. oktober 1873 en realitet. Jeg synes, at du skal rejse hjem til din far og give ham en chance til, men kun en. Hvis han ikke opdrager dig til ærlighed og med kærlighed, så skal du komme tilbage hertil, og så skal jeg sørge for, at du kan få et godt og varmt hjem her på slottet. Det vil jeg gøre, min kære grevinde. Det var en åbenbaring at møde dem. Og med de ord forlod Kasper værelset, og først nu opdagede han, at Karoline havde set det hele fra sit skjul ved trappen. Han vinkede hende med sig ned og videre ud på slotspladsen, hvor tjenerne var i færd med at skubbe hertugen og hans araber hængst ud på grusvejen, der førte tilbage mod kronprins Frederiks pontonbro. Vi må hellere gå gennem slotsparken, sagde Karoline, da de kom ud på pladsen. De drejede mod venstre, og mens de gik gennem den store slotspark, kom de til at tale om Jonas. Hvordan tror du, at det går med Jonas, nu hvor børnehjemmet er reddet? Karoline kiggede på sin bror. Kasper tænkte et øjeblik. Jeg ved det ikke. Jeg har aldrig været på et børnehjem, men jeg synes, at vi skal tage tilbage og besøge ham, når vi kommer hjem.